Jeg ser lykkelige familier, der danser rundt, fordi deres internetforbindelse er lige så lynhurtig, som internetfirmaet har lovet dem. Internet med hastighedsgaranti, den må du længere ud i fremtiden med, du må. Nej, det har jeg allerede derhjemme. Det hedder Wow. Nemlig. Med Wow 2 får du lynhurtigt fiberbredbånd med hastighedsgaranti. Lige nu får du 30-30 megabit plus telefoni til kun 169 per måned de første 6 måneder. Se om du kan få Wow på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Wow. Fremtiden fås nu. An anti-wrinkle cream with measurable results? Prove it. Garnier har skabt Ultralift. Den første anti-rynkecreme med en rynkeskala for at måle resultatet. Formlen med proretinol fra naturen reducerer selv dybe rynker. Så effektiv, at du selv kan måle resultatet. I lost one grade of wrinkles in 28 days. Ultralift. Med målbar effekt. Just what you see. Pas godt på dig selv. Garnier. Netop nu i Matas. Spar op til 50% på alle Garnier-produkter i denne uge. Heidi var sekunder fra at dø i en brand. Jeg er dybt taknemmelig over, at de her to mennesker satte deres eget liv på spil for at komme ind og redde mig. Tak, fordi du reddede mit liv. Og så en tur på skadestuen. Grunden til, at det ser ud, som det gør her, ikke også? Det er simpelthen, fordi din knæskal er gået led. 13-årige Anton kæmper mod smerterne. Og bagefter følger vi en kamp på meninger og visioner. Partilederne giver dig allersidste chance for at bestemme dig. 9 partier, 9 visioner. En dag, til du skal vælge. Er du stadig i tvivl om, hvem du skal stemme på, så sæt kryds ved TV2 i aften.